på vores Camlet Passion her, der vil jeg gerne lige vise jer lidt features, vi har på vores sovekabine. Det er med mørke gardiner og med en myggenet her foran. Så er man ude, hvor der kan være mulighed for myg, fluer, andre insekter, så kan man lige åbne dem her, og så er der myggenet. Hvis du er solen skinner, det er godt vejr, så kan man også lige rulle ned her, så man får lidt mørkere indeklima. For at få en god luftig sovekabine, så har vi selvfølgelig myggenet her i siden, hvor man kan se direkte ud, hvor der er myggenet i vores kabletside også, så der er masser af luft ind og ud hele tiden. Så det gør det super lækkert at ventilere, så du har et dejligt indeklima i din sovekabine. Foran sovekabinen her har vi vores lommekappe, som kan bruges til opbevaring af diverse ting og sager, og giver et flot finish ude foran. Om bag ved lommekappen, der har vi vores garderobestang herinde under, hvor man kan hænge håndklæder, t-shirts, diverse ting og sager op. Og ved siden af har du mulighed for at lave din sovekabine om til en sofa også, så du får to siddepladser her, så du kan lave det hyggelige lille siddested.